ved de store bakker og den grønne skov har teletubbierne det rigtig sjovt. 1, 2, 3, 4. 4. Teletubbies. Er det Silke? Så er der Teletubbies, så er der Teletubbies, så er der Teletubbies, så er der Teletubbies. Tinko Winky, Dipsy, Teletubbies, Teletubbies. Vinke, vinke. Hej, hej. Tinko Winky, Dipsy, la la. Teletubbies, Teletubbies.